Vi har samlet et panel af tre erfarne datere, der vil besvare spørgsmål fra singler, der har kastet sig ud i datinglivet. Det er Maria Borgensgaard, der er 23 år. Hun mener, at kærlighedslivet skal ses som en buffet, og der er en livret til alle. Malene Sandgaard på 24 år, der tror på den eneste ene og på, at alle gode forhold kræver modstand. Og Karina Christiansen på 27 år, der ved, jo flere dates du tager på, desto klogere bliver du på, hvem der er rigtig for dig. De har alle tre solid erfaring med dating og ved, hvad der rykker hos både mænd og kvinder. Tilsammen er de datingpanelet. Skal man spille kostbar og gøre jagten spændende, spørger Karen. Kostbar og jagten. Ja, det kommer også meget på i forhold til hvad. Er det, som jeg snakker om, det der med, at man skal ses igen, eller er det i forhold til, om man kysser med hinanden i starten, eller altså, det der, hvad det er omkring? Ja, altså... Ja, er det under samtalen, chatten, før man mødes, eller er det sådan på daten, eller er det efter daten, at man spiller kostbar? Det har jo også sådan lidt en... Man spiller ikke kostbar på daten. Det er simpelthen for tør. Ja, det kan jeg heller ikke. Og efter, med. Skriver jeg til dig, skriver jeg ikke til dig? Ja, nej. Altså, meld det ud. Meld det ud. Ja. Det er jo ikke sjovt. Jagten, det er jo ikke det, det handler om. Det er to mennesker, der skal gide glo på hinanden resten af deres liv, dag efter dag. Altså, og der skal du også nok finde noget spænding på nogle andre måder. Men det skal jo ikke være, gider jeg, eller gider han overhovedet glo på mig hver morgen. Mm-hmm. Altså, der skal være noget indstemmigt der. Så det der, det kan være indtil da, man kan gå og fløte, og åh oh, nej, så du mig der? Fordi jeg gemmer bag busken også. Jeg synes, du er inde på noget vigtigt der, fordi man kan jo godt gøre jagten spændende, uden at spille kostbar. Altså, man kan jo netop fløte og altså, ligesom have gang i sin egen lille interne joke og så videre. Det kan man jo, det kan jo sagtens være med til at gøre det interessant. Eller måske lave en anden surprise-ting. Kostbar er i hvert fald et negativt ord. Vi er alle sammen kostbare. Hvorfor skal der nogen, der er bedre end andre? Ja. Men selvfølgelig, det bør man også være klar over. Man er kostbar, hvis man skal ud på en date, men man behøver ikke opføre sig som en kælervase, vel? Altså, nej. Det keep it calm. Altså. Ja. Så drop den kostbare del. Tag fat i jagten, indtil man får tingene arrangeret, og så... Begynder at prøve at lege bedste venner og tage den derfra. Mm. Altså, det er det, det handler om. Ja, jeg er også meget sådan det der med, man diskuterer tit det med, hvem skal skrive, hvem skal ikke skrive. Der er jeg også bare sådan lidt, hvis jeg har lyst til at skrive, så skriver jeg. Jeg gider ikke det der. Det bliver ikke mere interessant af, at du venter med at skrive. Det gør det altså ikke. Så skal man spille kostbar eller ej? Nej. Nope. No way. Så prøver vi en til. Den er god. Hvor mange kan man date samtidig? Altså, hvor mange er en god idé, eller hvor mange er det, jeg kan? Havde du ikke sådan en... En rule of thumb. Altså, det her med, at jeg skriver i hvert fald ikke med mere end to. Så, og hvis jeg så dater en af dem, og den er god, så vil jeg nok ikke gå på date med den anden. Altså, prøve at begrænse, for jeg synes, det er useriøst, hvis det er, at man har gang i sådan... 5 på en gang. Men det er bare min. Der er jeg uenig. Ja. Ja, det undrer mig. Tak. Du har sådan flere på sådan aften. Nå, ja. Ja. Ja, det har jeg gjort før. Altså, sådan liner du op, og så tager du en af hver type. Og så ser du, hvad er jeg mest til? Og så finder du ud af, at det overhovedet ikke betyder noget som helst. For når du møder den rigtige, så sidder du bare og glor dumt på mig, og tænker, hvad fanden lader jeg med alle de andre? Ja. Så. Ja, det er så godt. Ja, altså jeg kunne ikke finde på at date flere på en gang, tror jeg ikke. Der er forskel på at skrive med flere, men også sådan date. Men det er også fordi, jeg dater ikke bare folk, jeg ikke kender. Hvis nu det er sådan nogen, du slet ikke kender, næsten ikke ved noget som helst om, så kan jeg godt følge dig i, så må man godt se flere på en gang. Men hvis man sådan har skrevet i længere tid med en, så kunne jeg aldrig finde på at se to på en gang. Kunne jeg ikke. Det kommer også an på antallet af dates måske, ikke? Hvis man er ude på 4 dates med en, præcis. Så er du måske ikke i gang med 3 andre. Ja, det kommer an på, hvor seriøst det er med dem, man har snakket med, før at man dater, tænker jeg. Ja. Jeg synes bare, man skal tænke på det lidt. Altså, dating er jo lidt at være ude i sådan en tag-selv-bar, ikke? Eller sådan en båd, buffet. Det er hyggeligt. Man prøver, hvad vil jeg liste? Pizza, sushi? Ej, hvor hyggeligt. Og så til sidst så sidder du bare der. Det er det, jeg skal have at spise i aften.
Og så ved du det. Men indtil da, så take away. På den anden side, hvis det er, at jeg var på date på en mandag med en, hvor jeg sådan tænkte, nah, not too much, så kunne jeg da sagtens finde på at tage på date tirsdag eller onsdag med en anden. Så altså. Mm. Når den bare ikke er der, ja, så synes jeg også, det er okay, man ser flere. Ja. Så det er vel individuelt, men efter en lille periode, så må man holde sig til den, man har valgt, hvis man så har valgt en. Ja. Ellers kan man jo bare date, som man vil. Ja. Indtil man føler, man har mødt en, så man, giver mening. Så man vil noget mere med, ikke? Ja. Ja, helt sikkert. Hvad så, hvis man har set en, om der så er gået noget tid, og man ikke har været på anden date, eller ja, tredje eller fjerde, hvor langt man nu er kommet, og der så er en, der inviterer en ud, som man virkelig synes er interessant. Hvad vil man så gøre? Eller hvad vil I gøre? Jamen, hvis ikke du er blevet fanget af en, hvis nu du dater en, og du har måske været på en, to dates, hvis der så er en anden, der henvender sig, hvis du synes, den er interessant, så er den, du har gang i, ikke interessant nok. Mm. For så vil du aldrig nogensinde tage tilbud nummer to, ja, tænker jeg. Enig. Det, jeg tror, det er en god rule of thumb, det der. Ja. Nå. Hvad er det mest usexede, en kvinde eller mand kan gøre på en date? Nej, det kommer jo an på, hvem man er, og hvad man selv finder vildt utiltrækkende. Altså sådan noget som at bøvse og prutte, er der jo rigtig mange, der synes, måske er upassende. Altså det, men det er jo, hvordan man er. Ja. Nu er jeg jo selv typen, der kommer til at slå en bøvs i ny og næ. Ja. Så hvis jeg var på date, og en fyr slog en bøvs, så ville jeg ikke tænke over det. Nej. Men det er der jo nogle andre kvinder, der virkelig vil sådan ad, eller det kan også være måden, han spiser på. Altså, der er jo, det er jo individuelt, hvad man synes, der er uschammerende. Ja. Man sidder på en date. Vi sætter os i situationen. Vi er på en date, han sidder foran en, og man har en øjenkontakt. Man føler den. Ja. Hvad er det så, der kan ødelægge det her? Ja. Det her øjeblik? Hvis hun brudede lige nu. Nej, for så ville hun bare blive fed i byen. Nej, det der ville ødelægge, det var, hvis du smaskede helt vildt højt. Altså sådan virkelig, ja, ej, det ville være. Ej, det ville jeg slet ikke kunne overveje at kysse bagefter. Ja. Så det ville være usexigt. Og klø dig i skridtet. Ja. Hvorfor var det bare det? Eller, ja. Okay, men ud over lige det fysiske, hvad med så det indbagved? Man sidder der på en date, samtalen kører egentlig forholdsvis godt. Hvad er turn-off i vores øjne? Ej, så hende jeg var sammen med i fredags, hun er, så er den død. Eller en, der er enormt kynisk. Altså sådan, men det er bare mig. Hvis der er en, der sidder og sviner andre mennesker til, det synes jeg også det er heller god tid. Ja. Ubehageligt. Eller sidder og har præferencer i forhold til, nærmest den, der vurderer en, er sådan lidt, nå, jeg kan godt lide den top, du har valgt. Den fremhæver også din fordel, jo. Ja. Hvorimod jeg vil gerne lige påpege din øjenskyg, og man er sådan lidt det er rigtig flot, Ole Henriksen. Kan vi lige træde et skridt tilbage? Det er ikke det, vi laver i dag, vel? Ole Henriksen, han vil da bare sige, I love it! Fabulous! Ja, ej, helt sikkert. Det, eller hvis folk bare sådan ikke har. Jeg synes altså også, det er decideret usexet, hvis folk ikke rigtig har særlig meget kørende heroppe. Ja. Altså, hvis det virker som om. Fordi at personligt så synes jeg, at altså, intellekt er noget, der kan tænde mig, og hvis der så ikke er det, så synes jeg, at det er decideret usexet. Ja, og specielt om vigtige emner, der måske nutidige emner, altså bare have en vis forståelse og empati for hvad der foregår, og være sød overfor folk, og tjeneren, hvis man er noget at spise. Ja. Ej, det har jeg prøvet en gang. Jeg var på en date, hvor han bare decideret kørte rundt med tjeneren for at få at vi endte med at få maden nærmest gratis. Det var altså virkelig ubehageligt at sidde der. Nej, det er heller ikke. Det er virkelig også usexet. Mm. Ja. Så lad være med at være et dumt svin. Det kan vi. Wow, generelt tiltrækkende. Ja. Ja. Opført ordentligt. Ja. Og vid, hvem du er sammen med.